Så velkommen til Edu Vlog. I dag er jeg ikke i Danmark. Nej, jeg er i Tyrkiet, fordi ja, vi fik lyst til at slappe af. Lige nu er jeg på værelse. Synes jeg er i Lise. Hvad kan jeg altid prøve at lave? Jeg er netop i Tyrkiet, og det er mega lækkert at være i Tyrkiet indtil videre. Det er det første dag. Og se hvor lækkert det ser ud. Så ja. Det er bare så mega fedt at være herude og slappe af. Jeg sover lige der. Lige der sover jeg, så ja. Og plus jeg er indtil foran jer, så klokken i Danmark den er 2:30. Fordi den er 2:30 her i det her land her. Så klokken er 2:30 i Danmark lige nu. Men jeg tror det var det. Turen gik fint. Der er sådan noget vand i Tyrkiet. Det er bare mega nice. Altså, så er der små vandbeholdere, de er bare så mega fede. Små vandbeholdere. Altså, de er mega fede. Hvad så? Det er faktisk meget guldtrøjen. Nej. Det er fredag i dag. Jeg skal lave en masse i dag. Jeg skal bare ned på stranden lige nu. Og så skal jeg ned og have nogle fisk på min føde. De der fisk, der er til føderne. De der døde hud der. Og pludselig har jeg fået solbriller. Så nu lige der ordentlige guldtrøjen. Ej. Men vi er her, hvor vi kan kigge ned på alle de der mennesker, der er nede under, og vi føler os mega høje. Vi kan kigge ned på alle sammen herfra. Guys, jeg ved ikke, hvad der sker, men vores overbo eller vores nabo, jeg ved det ikke helt. Men de skændes, jeg ved ikke, hvad der sker. De skændes sygt meget. De skændes også i går aftes, sådan i torsdag som var i går. Jeg er guldtrøjende lige nu. Jeg er faktisk guldtrøjende. Vi ses. Jeg har lige mødt nogle fans her på hotellet, så de var ikke fans, men sådan, de er velplikende fans også. Så de spurgte sådan, er du dansker? Ja. Er du YouTuber? Ja. Hvor mange subs? 700. Ja. Det er sådan fedt nok. Wow. Mine forældre er ved at pakke for mig. Hashtag tjener, ej.
Hvad sagde du lige? Har jeg ikke den på P3? Hver torsdag aften? Hvad var? Der er sådan en dum svensker med i filmen. Jeg har lige faldet og brækket benene og kom til at skide i bukserne og... Og jeg blev fyret fra mit arbejde, og min kone er gået fra mig. Men byt med det. For i morgen er det fredag! Det er sådan, den er. Jeg kommer, det er lige flyveren lige nu. Ja, vi skal snart flyve. Ja, jeg ved ikke, om vi kan nå mig. Men ja, jeg laver en spark Kasper lige nu. Men ja, vi skal snart flyve. Det bliver mega fedt at komme hjem til DK igen. Jeg glæder mig sygt meget til at komme hjem til det gode danske Danmark igen. Jeg har fået TikTok. Det er mega godt. Det er ikke sponsoreret, men... ellers skal vi hjem nu. Der er ikke så meget mere. Beklager mig. Endelig er vi hjemme. Jeg er mega træt. Jeg skal vise, der ikke så meget indhold i klippene. Det skal jeg nok prøve at sørge for, at der er. Hvis der ikke er nok indhold, så laver bare en hel video, som der sikkert var 10 minutter eller mere. Turen, ja, det var så chill nok. Jeg underholdt mig selv. Sæt det blinke op, lærerne. Jeg tror, det vil sige, at jeg skal stoppe med at snakke nu. Mit kamera er pisse træt af mig. Jeg tror ikke, mit kamera vil have, at jeg skal sådan snakke med. Fuck der kamera. Vi ses. Tak, vil sige tak for så med. Må godt like, hvis I synes, det var en god vlog. Det er mine vlogs med jeres venner, hvis jeg skal lave mere vlogs. Og så subscribe. Sig yes til jeres venner. Subscribe, hvis jeg skal 100% lave noget. Og så tak for så med. Vi ses i næste video. Hej.